er nemlig rigtigt. Her står jeg med Ejner Gynnel, som har jo været på besøg hele morgenen her, og det har været en sand fornøjelse, fordi der har jo duftet så skønt af Østens krydderier og Afrika og alting. Hvad er det, I har lavet til os? Det kan Gynnel forklare. Ja, Gynnel. Du er chefkokken her til morgen, Gynnel. Ja, det er kapama, som er en tyrkisk-bulgarsk ret. Sådan en meget traditionel ret, som ofte laves til bryllupper eller højtider og fester. Så det synes jeg, vi skulle lave i dagens anledning. Det her, det er min helt egen improvisation. Det er kød med masser af grøntsager og masser af krydderier. Skønt. Og hvordan er det? Nu er der 2 tallerkener. Man må godt spise de samme. Ja, det må jeg godt. Nej, men ved du, jeg godt kan lide ved de her portioner? Hvad er det? Udover at det ser rigtig, rigtig godt ud. De store. Der er nok til hele holdet, selvom Mikkel og jeg spiser os mætte. Det ser altså knaldskarpt ud. Grunden til, at I besøger os her til morgen, det er jo selvfølgelig, at ramadanen slutter, og der er Eid-fest i aften. Hvordan foregår det, når man spiser til en rigtig Eid-fest? Må man som sagt spise de samme tallerkener, eller...? Altså, nej, man får selvfølgelig sin egen tallerken, men... Altså, der er så meget mad, at man behøver jo ikke at dele. Nej, det er nemlig rigtigt. Så der er helt vildt forskellige. Altså, ligesom hjemme hos mig. Min mor, hun laver også baklava, som I kan se her, og hun laver samosaer, og ligesom Gynnel har lavet forskellige retter. Så der er rigtig, rigtig meget at vælge imellem. Og opskrifterne på det her, dem kan man se senere i løbet af dagen. De ligger der vist ikke endnu, så vidt jeg er orienteret, men de kommer i hvert fald senere. Jeg har lovet at skrive dem omhyggeligt ned, og så lægger I dem selvfølgelig ud på vores hjemmeside. Jeg lovede at gøre det klar til i går aftes, det nåede jeg ikke. Nej, men de kommer i løbet af dagen. Men det var fordi, hun skulle jo også først lige finde ud af, hvad det var, hun skulle putte i den der. Det er rigtigt, den der improvisation, den der. Vi skal lige kigge lidt på den her også, for det ser jo også herligt ud. Hvad er det? Det her, det er moussaka. Det er også en meget tyrkisk-bulgarsk traditionel ret. Ja, for jeg vil jo sige græsk. Ja. For os, der har været på charterferie. Men der kæmpes lidt om, hvem der ejer moussaka. Er der ikke der i Bulgarien? Nej. Hvis du siger græsk, det er nemlig rigtigt. Det er tyrkisk-bulgarsk. Det er det. Ja, og Peter ved, hvad han taler om. Han er halv bulgarer. Kommer utroligt tit på Sunny Beach. Så jeg er hjemme lige nu. Det er dejligt. Ja. Det er godt. Nå, men det var moussakaen, og så... Ja. Og det her? Det er squashret. Det er sådan en persisk ret, som består af 80% squash og så lidt kalkun. Og det er meget sundt. Ja, det lyder sundt. Alt det, der ikke er sundt, ikke også? Det er det vil jeg her. altså gerne. Blandt andet det, som jeg synes er det sjoveste i verden. Også i en alder af 44 år, nemlig at sige. Det er slik, som hedder lokum. Men det her, er det nogle kager? Det var din mor, der selv havde bagt dem, ikke? Ja. Og hvad er det for noget? Dem tager jeg smag på. Ja, det vil jeg også. Du kan ikke få den Jeg for kan dig lige selv. starte med at smage. Ja. Hvad siger du, Så kan jeg starte med at sige, at det her... Det er snyd, ikke? Jeg har fået det her ind med modermælken, men jeg kan jo kun sige, at det er fantastisk. Og jeg synes, man skal gå ind og kigge på opskrifterne. Det er også meget godt med lidt inspiration, ikke? Altså, vi hænger meget tit, når man skal lave mad sådan i de samme retter og så videre. Så er det jo også rart at... Dem her, de er gode. Meget sødt, men meget godt. Jeg har ikke et eneste bud på, hvad det er, der er i dem her. Det ved min mor kun, og det er hendes hemmelige Vi ringer til opskrift. mor, og så får vi mors hemmelige opskrifter, der kan noget på god TV2. Det hedder shakarpata, men det er ikke den helt rigtige shakarpata, fordi... Der kunne du godt have fået med mig og bildt mig ind, at det var det. Nå, nu er der forhåbentlig en del... hvad skal man sige, folk med tyrkisk baggrund, der også ser på det her, så de kan godt genkende, at det ikke er helt rigtigt shakarpata. Det er også noget, hun selv har improviseret, men altså har taget udgangspunkt i den oprindelige opskrift. Men prøver den meget selv, så... Hvad skal I lave i aften, som afslutning på ramadanen? Jeg faster jo stadig, så jeg har først i morgen. Ja, så du har stået her hele morgen? Ja, og lavet alt det her. Jeg har slet ikke smagt noget overhovedet. Det er lidt ærgerligt, men så laver Gynnel jo. Det er en anden god gang, ikke? Ja, det er det. Så, men jeg skal jo være sammen med min familie i morgen, og min mor skal som sagt lave rigtig god mad, så det glæder mig rigtig meget til. Ja. Og der er også familiefest hjemme hos jer. Tak. Ja, god i. Så skal det være. Tusind tak, fordi I kiggede med, og tak for disse skønne retter. Jeg løber så hen og finder en gaffel, for det er jeg ikke så... I mellemtiden så kan vi andre kigge lidt på nogle billeder, hæppebilleder, der er kommet ind fra dig derude, som støtter Caroline Wozniacki i kampen om at blive nummer 1 i verden, fordi du kan sende billeder ind til os, hvor du ligesom hæpper på Caroline, og så sender vi dem over til hende, og forhåbentlig så hjælper det hende, når hun når selvfølgelig hele vejen til finalen. Det her, det er et billede, der er kommet ind fra en af vores seere. Lad os se, om vi kan få nogle flere på. Der var også en der, som lige står med... Det er det i hvert fald, om noget vil det. Det er også meget sødt, det der. Der er jeg sikker på, at de står og råber, Caroline! Og der er også en lille gut her, som... Og håbet er jo, at når Caroline ser nogle af alle de her gode, sjove, anderledes billeder, så vinder hun også US Open. Og vi har altså også gjort vores... Hun skal ikke sidde alene derovre i Amerika. Sådan der. Lige en lille...
Alle billederne sender vi over til Caroline, og I er alle jer, der sender billeder ind med i den konkurrence, der er om at vinde et eller andet fedt. Fra Caroline. US Open fra Caroline. Vi ved ikke, hvad det er endnu, fordi... Vi ved ikke, hvad det er endnu. Nej, vi skal nok finde ud af det i hvert fald. Vi er tilbage igen i morgen tidlig. I aften der er det Cecilie Frøkjær, der sidder på God Aften Danmark 18.25. Vi ses igen i morgen. God torsdag. 6.35. Godmorgen. Så var vi ikke. Ej, det smager simpelthen så godt, altså.